Flot dækket af Mølhed her fra start. Ej, den hiver han over. Hold nu op, Christian Kjær. Det er vildt hentet, det der. Er der noget af en start? Så fik vi altså Hans Christian Vinghus videre. Det var noget af, en kamp mod Magnus Johannesen. Ja, det tror jeg, han var rimelig glad for at vinde i hvert fald. Det lød i hvert fald sådan. Det var også hårdt arbejde. 1 time og 5 minutter, tror jeg, den endte på. Vi har også fået Kim Astrup og Anders Skorp ind i hallen. De spiller nede i den anden ende på bane 3. Mod Philip Klint og Mads Thøgersen. Eller, de er lige i gang med den sidste opvarmning. Det er godt fanget, det her. Der røg en streng. Og så er det jo rart, at Mølhed han kan lave sådan en der. Christian Kjær og William Bo slog i første runde Mathias Baskjær og Mikkel Stoffersen. Hvilket i et eller andet sted er meget flot, fordi det er Mathias Baskjær, der sad bag Christian Kjærs baner da han, som coach, da han spillede single. Men det var faktisk ret fint opgør. Masser af fart over feltet. Og så slog de ellers Lasse Ejstrup Brunse og Benjamin Ilum Klint ganske sikkert i deres kamp nummer 2, og således har de så fået lov til at møde Mølhede og Thyre i den her kvartfinale. Velkommen, dommerne. Lige er dommerne i næste kamp på bane 2. Rigtig fin servatur situation for Borkær. Det er helt klart at se, at de skal være klar fra start af, hvis de skal have ind i den her kamp. Jo, der er hun for kort. Flot spillet igen. Og det er det her, de skal. Når de ikke har den der grundfysik, der kan matche de andre endnu, så skal de spille frækt, og de skal ind og lave deres point i servatur. Der er lidt mere power bag Mølhed og Thyre, der godt kan spille lidt mere klassisk her deroppe og få løftene. Ja. De skal ind det her med at tage nettet. Snide sig lige ud om. Lidt problemer med at finde baglinjen. Vi ved her fra Aalborg Svensson. Og Mads Gadegaard, Oliver Geisler. Dommer på Vøbjerg, servedommer Lidt på Rødt. Nej, godt fanget. Det er Lennart Engler fra OBK, vores ungdomslandstræner, der sidder bag Bo og Kær. William Bo Røv fra OBK. Og Kær fra Viby. Ja, den driller lidt. Det kan godt tyde på, at det er sjovt nok. Samme forhold, som vi har set hele dagen. Og den baglinje hernede, nærmest kameraet bag Mølhed og Thyre, den er lidt vanskelig at finde.
Kom så. Det er godt slået. Bliver inde. Ej. Han stod altså klar. Det er i hvert fald første del af 60-tins raketten, men de andre ting, de skal også følge med, hvor det giver point. 11-7 til Mølhede og Thyri. Vi har Sara Lundgaard og Claudia Parades i sikker stil på vej mod semifinalen. Efter de tabte første sæt, så vandt de andet sæt 21-13, fører nu 15-10. Vi også kan se oppe i venstre hjørne, der kan vi lige fornemme Clara Løber, der sammen med Mette Værge er kommet lidt i udfordringer, lidt i problemer her efter de vandt første sæt. Og det er også en helt ung par, der har imponeret også på første dagen, hvor de også spillede nogle gode mixer. Helt bestemt. Så også Clara Løber i en kvartfinal tidligere i dag mod Mathias Thyri faktisk her. Ej, det er flot. Ja, de er rutineret, især Mølhede. Godt samlet op. De står en glimrende defensiv. Det kan godt ske, det var med rammen det her, men det var meningen, at han ville have den derovre af. Ja, jeg tror lige, den tog en ramme. Kan den gøre den lidt mere usikker? Nej, 15-8. Sikker stil. Godt. Flot lukket. Ja, og et eller andet sted... Ikke helt nødvendigt, at Lasse skulle til at have den til nettet der. De står jo en glimrende defensiv, og det er lidt chancen, for de er lynhurtige på catcheren, Bo og Kær. Og jeg er frisk at spille dem ind til ham, når han står på nettet. Og så har vi Sara Lundgaard og Claudia Parades i semifinalen. Godt spil. Bevæger sig godt for hinanden. Kær og Bo, som har hver sin ungdomstitel. William Kryer Bo vandt jo ungdoms-EM. U19 EM, sammen med Mads Vestergaard for et par år siden. Christian Kjær tidligere U17 europamester i herredobbelt. Med Mads Juel Møller, som vi så i kampen mod Anders Antonsen. Nej.
Nej, Thyre, han blev også dømt et par gange i mixen. Jeg synes også, det er lidt for nogle af de her lidt højere herre spillere, den er lidt svær, den der 1-15. De, som hvis man for eksempel kigger på Jesper Toft, når han skal save, han er jo nødt til at gå langt ned i knæene, for at han kan have den rigtige højde. Godt set. Nej, det er rigtigt. Og så bliver der nok ikke dømt alt for mange for høje server til træning i Brøndby. Så det er meget godt, der sidder en og holder styr på det indimellem. Også for at træne det. Flot trykket frem. Nu er der kommet lidt assistance til Thyre i Mølhede. Det er PK, der lige skulle have damedoblen med Sara Lundgaard og Claudia Parades. Spillet færdigt. Der er altså ingen slinger i valsen fra Thyre og Mølhede. Det har de ganske godt styr på, det her. Jeg går rykket frem den her gang af Kær. Og sæt bolde. Så er det velkommen til dommer. Vi dommer til dagens sidste kamp, og det er på bane 4. Ui, ups, så er lige med. Det er så faktisk lidt heldigt. For Thyre og Mølhed, der kommer tilbage ind i duellen og vinder første sæt. Det er også noget af det, DM kan og skal vise. Det er den her overgang mellem ungdomsbadminton og så seniorbadminton. Det er bare lidt nogle andre parametre. Så kommer de op imod Thyre Mølhede, der har masser af rutine. Mm, slår lidt hårdere, kan nogle forskellige ting, som de ikke møder i ungdommen. Ja, det er også her i de her kampe og overgang, man kan se, der er forskel styrkemæssigt. Selvom jeg ved, mange af spillerne også er ude at spille altså senior holdkampe. Gjort i nogle år, ja, ganske vist. Ja, præcis. Men det er jo stadig en sådan gradvis, man skal vende sig til at spille på det her seniorniveau, og gradvis arbejde på at få noget mere styrke ind og kunne slå de her hårde smads ned, især en herredubbel. Så har en med garanti svedig Hans Christian Wittinghus. Jeg plejer gerne at svede de trøjer til, at han tager med til turneringerne. Efter en time og 5 minutter mod Magnus Johansen, så må den være det småsvede i den overtrækstrøje, han har fundet frem her. Han satte sig ned bag Anders Gård og Kim Astrup. De spiller både sammen på landsholdet og i Højbjerg. Så der sidder han og assisterer lidt i kampen mod Philip Illum Klint og Mads Thøgersen. Kim Anders fører 15-10 første sæt. Er vi lige ved at få dagens sidste kamp i gang på bane 4, sidste herredubbel. Det er jo også en, ligesom i tilfældet med Mølhed og Thyre, en lidt speciel konstellation. Det er Daniel Lundgaard og Frederik Søgaard, der, hvor hver deres marker er forhindret i at stille op. Ja. Det tog lige lidt fejl af hinanden. Ja, jeg kan egentlig godt forstå, hvorfor han tænkte, at Kær med venstre hånd kunne dække bag om ham der. Jeg synes, det er interessant at se
William Boe, alle de forskellige andre løsninger, han har nu, når han ikke har det her Jesper Toft smash, så er der rig mulighed for på andre måder at bringe sig selv i gode situationer. Jeg synes, at han op på nettet har han virkelig mange gode ting. Der er lidt bytteri her. Servesituationer. Servefejl. Det er meget frem og tilbage. Ikke så lange dueller lige nu. Åh, oh, der ryger en. Ja, der ryger en ske. Jeg mener også, at Lasse Mølhed har haft lidt småskader sådan i efteråret. Jeg tror også, han virker virkelig også spillelysten. Som en, der har virkelig glædet sig til at komme ind. Ja, men jeg mener, der var noget med VM for hold, han måtte trække sig fra. Eller i hvert fald ikke være en del af truppen. Knæskade, mener jeg måske. Jeg er ikke helt sikker, men jeg mener, du har noget med knæ. Tror jeg. Faktisk, du har en god pointe i, ja. Det er godt spillet, det her. Ah, det er skidt løft. Det er godt spillet ind til nettet af William. Jeg glæder mig også til at se Lasse Mølhed komme ud sådan på international scene og få en god periode uden udfordringer. Han har jo i mange år også dannet makkerskab med Mathias Bay, der har været så skadesplade. Og så corona og alt det her oveni. Han er alligevel blevet 28 år gammel, Lasse Mølhed. Man har jo masser af talent, der skal ud og testes. Så det glæder jeg mig lidt til at se. Og vi ikke snart kan finde sådan en periode med mere end én turnering i træk. Det kunne være rigtig dejligt i hvert fald. Fuldstændig rigtig, eller fuldstændig ret med din hukommelse. Den var rigtig omkring snedet med Mølhed. Revne i menisken, får vi at vide. Og så fik han altså ikke lov til at være med til Thomas Cup. Det kan jeg godt huske, det var det. Ja, det kan jeg godt forstå, man er ærgerlig over. Så tror jeg da gerne på, at han er glad for at komme tilbage. Ja. Og virker virkelig også som en, der nyder det. Og er fuldstændig tændt op. Højt niveau, for, men det synes jeg faktisk, alle fire spillere inde på banen.
Ah, han går lige ud. En god aktion ellers af Lasse her. Det er altså strategien for de to unge, det er langt frem på banen, se om de kan få lukket Thyri og Mølhed til noget flat spil og noget hurtigt spil, skal de komme ind med deres teknik. Ja, de har rigtig meget succes på nettet. Det er helt klart, at de har scoret de fleste af deres point. Ups. Ej. Føring. Mølhed af Thyri. Tager lige en status på de øvrige kampe. Kim Astrup og Anders Skorp Rasmussen vandt første sæt over Philip Ilum Klint og Mads Thøgersen. 21-16. Så har Emil Lauritsen og Mads Vestergaard, der på grund af de her afbud, som vi har lidt inde på, der giver nogle andre konstellationer, så er de blevet ophøjet til en fjerde sidning, og den er de også ved at transformere til en semifinale. Det ser rigtig fornuftigt ud. De har vundet første sæt imod Mads Gadegaard og Oliver Geisler. De er også favoritter. Emil Lauritsen og Mads Vestergaard. Men helt op til dagen inden, ja, der var de jo sikre på, at de skulle have spillet to kampe i går og ligesom spille sig ind i DM på den måde. Og så endte med at blive en fjerde sidning, og så får man altså fri frem til og med kvartfinalerne her. Frem til kvartfinalerne, hvor man så træder ind. Sidste opgør, vi har i gang udenom TV-banen her, er med Christian Høholt Kremer og Markus Rindshøj, der fører 7-6 over Daniel Lundgaard og Frederik Søgaard. Jeg er vild med den her returnering, hvor de tør lægge den ind over hovedet på serveren og håber på, at han ikke står klar. Det kræver i hvert fald rigtig god præcision. Der skal rykkes i benene. Ej. Det er lidt utålmodigt. Men igen det her, de skal jo lave deres point på en anden måde. Hvis han har stoppet den af her, så er der, ja, der kommet et løft igen. Helt op til lyset, ikke? Altså, hvor, så kunne William have stået med den nede på baglinjen. Der er det næsten... ja, nogle gange været bedre at tage nogle af de her chancer, der kommer ind over hovedet. Ej, var det godt slået. Det er flot slået. Der må Thyri næsten klappe lidt indvendigt, for det er en af dem, han er rigtig dygtig til, den her vinduesvisker. Ah, skidt serv. Igen søger de linjerne uden præcision. De er også tvunget til at skulle spille helt ud på stregerne. De er kommet lidt for hurtigt bagud i begge sæt, så de har ikke rigtig sådan kunne spille det her lidt, man kan sige, frække spil, som de ellers er dygtige til. Nu har jeg set Lasse Mølhed spille en hel del Danmarksmesterskaber efterhånden. Og han er bare, når han møder spiller, han skal slå, og han får en lille forspring,
så er det altså svært at indhente ham igen. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, han... Kører han bare derudad. Så bliver han bare så sikker i alt, hvad han gør. Så er det. Han er på linjen. Nej, den bliver over. Nej, eller hvad? Nej, den bliver dømt inden. Den bliver dømt inden. Det er også det, der blev markeret. Man kan også godt se, at Thyre og Møllehed gerne vil have... At de vil gerne have... Bo og Kjær nede på baglinjen, de svipper rigtig meget til dem. Jeg ved godt, de er på forbanen, de er rigtig stærke. Det er sådan noget som den her frækhed, jeg godt kan lide ved dem. På med en flad serve for at sætte noget tempo i duellen fra start af. Sen på den her, vil gerne holde presset. Christian Kjær, det bliver 19-12 til Lars Møllehede og Mathias Thyre. Det her er den sidste kamp, vi sender herinde fra bane 1, hvor vi har mulighed for at sidde og kommentere lidt med. Men der er jo stadigvæk livestream, hovedkamera på de tre andre baner, der spiller stadigvæk herdeoppe efter den her kamp er slut. Så der kan I altså sagtens følge med. Blandt andet få lidt af Kim Astrup Anders Skorps kamp, eller Daniel Lundgaard Frederik Søgaard. Har vi matchbold her, har vi ikke? Jo, det har vi. 20-13. Flot præstation af Møllehed og Thyre. Og det slutter her. Så er de booket plads i semifinalen